Velkommen til Yoga med Dyveke. Tak fordi du er med. I dag vil jeg guide dig igennem en Vinyasa Flow, altså sådan en serie, som bevæger sig til vejrtrækning, hvor vi også laver solhilsen. Og for at udfordre din stabilitet og balance og din styrke. Start i en K4-stilling. Sæt hænderne lidt længere fremme med dine skuldre, og lige knæ under hver hofte. Start dit åndedræt op med luft ind og ud igennem næsen og ned til bunden af kroppen. Mærk hænderne ned mod underlaget. Knæene ned mod underlaget. Læg længde ud igennem toppen af hovedet. Og lidt blødhed i dit ansigt. Samle nu dine skulderblad. Placer tåspidserne ned mod underlaget. Løft knæene op og ræk vægten tilbage mod hælene. Så sædet er mod himlen. Og hælene kan søge ned mod underlaget. Tag et par gode vejrtrækninger her. Vi mærker længden på siden af kroppen. Lad baghovedet være lidt blødt. Og bund roligt dine fødder op til dine hænder. Gør dig sådan lidt tungt hen over dine lår. Bliv fat omkring albuerne og bevæg dig lidt fra side til side. Hold baghovedet blødt. Giv nu slip omkring albuerne. Rul hvirvel for hvirvel op at stå, og lad skuldrene lige rulle op til ørerne og ned mod dine baglår. Luk øjnene i, og lige fornem fodsålerne ned mod underlaget. Vægten, der er lige fordelt på forfod og hæl, yderside og inderside af din fod. Mærk længden op igennem rygsøjlen og toppen af hovedet, der rækker lidt højere op mod himlen. Find varme til dit ansigt, til øjnene, læberne og kæberne. Læg øjnene åbne og sug luften og ræk her mod himlen. Udånding, sæt tommer til hjertet og fold fra hoften og ned. Indånding, stræk rygsøjlen ud over toppen af din måtte. Udånding, fold ned. Sæt højre fod til bagenden af måtten. Indånding, ræk venstre hånds fingerspidser mod himlen, så du har rotationen. Venstre ribbens kan række opad, højre ind under dig. Sug nu luft ind og ræk begge hænder mod himlen. I en high lunge, så overarm ud for ørerne, og du går dybt ned i dit forreste ben. På din næste indånding ruller du højre hænd ned, så du kommer over i kriger 2. Dit bryst er til siden, armene til siden, og blikket lige frem. Sug luft ind, placer venstre albue på låret, højre hånds fingerspidser op over hovedet, så du mærker strækket af længden på siden af kroppen. Sug luft ind, løft nu overkroppen op, højre hånd ned langs baglåret, venstre hånd op som en spejl i den omvendte kriger. Sug luft ind, før venstre hånd ned som en møllesving, højre hånd ned, udånding, sæt højre fod op på siden af venstre. Indånding, stræk rygsøjlen lang. Udånding, fold ned. Sæt venstre fod til bagen af måtten. Indånding, ræk højre hånds fingerspidser mod himlen, så navlen mod rygsøjlen. Du holder en god rotation. Sug luft ind og ræk begge hænder mod himlen i en high lunge. Overarm ud for ørerne, og du går dybt ned i det forreste ben. På din næste indånding ruller du venstre hæl ned. Kom over i kriger 2. Brystet til siden og blikket lige frem. Placer højre albue på højre lår. Venstre hånd op over hovedet, så du mærker strækket længden på hele venstre side. På din næste indånding løfter du overkroppen op. Den venstre hånd kommer ned langs baglåret. Højre hånd op som en spejl.
Sug luften og før højre hånd ned, som møllesving. Venstre hånd ned. Udånding, sæt højre fod tilbage ved siden af venstre. I en planke. Placer højre fod halvvejs til håndledet. Vægten på ydersiden af venstre fod. Ræk højre hånds fingerspids mod himlen, så du står i sådan en halv sideplanke. Placer højre hånd tilbage ned mod underlaget. Højre fod tilbage ved siden af venstre. Venstre fod halvvejs til håndledet. Vægten på ydersiden af højre fod. Ræk venstre hånds fingerspids mod himlen. Kom tilbage i en planke. Venstre hånd ned mod underlaget. Venstre fod tilbage ved siden af højre. Sug luft ind sammen i skulderbladet. Udånding, kom roligt ned. Placer bækkenet ned. Sug luft ind og ræk dit hjerte frem og op. Udånding, underdrej tæerne. Gør maven stærk. Kom op i et hundestræk. Dit sæde løfter sig opad. Hælene nedad. Tag 2 gode vejrtrækninger her. Før blikket frem mod toppen af måtten, mikrobøj knæene og gå eller hop frem. Indånding, stræk ryg, søjlen lang. Udånding, for ned. Indånding, ræk hænderne mod himlen. Lige ryg. Placer tommerne til hjertet og ned på hver sin side af kroppen. Lige mærk varme, der breder sig. Hjertet, der banker i dit bryst. Genfind fornemmelsen af fødderne ned mod underlaget. Læg den op igennem rygsøjlen. Toppen af hovedet, der rækker lidt højere op mod himlen. Genfind varmen og blødheden til dit ansigt. Og blik øjnene åbne. Sug luften og ræk hænderne mod himlen. Udånding, sæt tommelen til hjertet. Folk fra hoften ned. Indånding, stræk rygsøjlen ud over toppen af din måtte. Udånding, få ned. Sæt højre fod til bagenden af måtten. Indånding, ræk venstre hånds fingerspidser mod himlen, så navlen i rygsøjlen, du holder en god rotation. På din næste indånding rækker du begge hænder mod himlen i en high lunge, overarm ud for ørerne. Du går dybt ned i det forreste ben, og hjertet er løftet frem mod toppen af din måtte. Sug luften og rul højre hæl ned. Kom over i kriger 2. Brystet til siden, blikket lige frem. Og venstre knæ sådan lidt ud mod nummer 2-2. Placer venstre albue på venstre lår. Ræk højre hånds fingerspidser op over hovedet, så du mærker strækket længden på siden af kroppen. På din næste indånding rækker du overkroppen op, da højre hånd kommer ned langs baglåret, venstre hånd op som et spark. Sug luften og fyr venstre hånd ned, som møllesving, højre hånd ned, udånding til højre fod op ved siden af venstre. Indånding, stræk rygsøjlen lang. Udånding, for ned. Placer venstre fod til bagen af måtten. Indånding, ræk højre hånds fingerspidser mod himlen. Navlen i rygsøjlen. Hold rotationen. På din næste indånding rækker du begge hænder mod himlen i en high lunge. Overarm ud for ørerne, så du går dybt ned i det forreste ben. Indånding, rul venstre hæl ned. Kom over i kriger 2. Brystet til siden. Blikket lige frem. Placer højre albue på højre lår. Venstre hånd op over hovedet, så du mærker strækket af længden på hele venstre side. Sug luft ind og ræk venstre hånd ned langs baglåret. Højre hånd op som et spejl. Og på din næste indånding tager du højre hånd ned som en møllesving. Venstre hånd ned. Og udånding træd tilbage i en planke. Toppen af en armstrækning. Placer højre fod halvvejs til håndledet. Vægten på ydersiden af venstre fod.
Ræk højre hånds fingerspidse mod himlen. Så du lige laver sådan en halv sideplanke. Sæt højre hånd tilbage ned ved underlaget. Højre fod tilbage ved siden af venstre. Venstre fod halvvejs til håndledet. Vægten på ydersiden af højre fod. Ræk venstre hånds fingerspidse mod himlen. Kom tilbage i planke. Toppen af armstrækningen. Og sug luften sammen med dine skulderblad. Uderne kom ned, måske hold dig svævende. Inderne send bækken ned. Ræk hjertet frem op. Og uderne undertræk tæerne. Og kom tilbage i et hundestræk. Sædet løfte. Hæve nedad. Til 2 bæretrækninger her. Mikrobøj knæene. Kig frem til toppen af måtten. Og gå eller hop frem. Indånding streg ryg så langt. Udånding for ned. Indånding ræk hænderne mod himlen. Udånding tommelen til hjertet. Og ned på hver sin side af kroppen. De mærk varmen, der bruser indeni. Hjertet, der banker i dit bryst. Genfind fornemmelsen af fødderne ned mod underlaget. Læg den op igennem rygsøjlen. Og toppen af hovedet og rækken lidt højere op. Genfind varme og blødhed til ansigtet. Til læberne, kæberne og øjnene. Blink øjnene åbne. Og sug luften og ræk hænderne mod himlen. Udånding sæt tommelen til hjertet. Folk for hoften og ned. Indånding stræk rygsøjlen ud over toppen af din måtte. Udånding for ned. Sæt højre fod til bagen af måtten. Indånding ræk venstre hånds fingerspidse på himlen. Hold rotationen. Har maven stærk. På din næste indånding rækker du begge hænder mod himlen i en high lunge, overmod for ørerne. Du går godt dybt ned i det forreste ben. Hjertet er løftet frem mod toppen af måtten. Sug luften, rul højre hæl ned. Kom over i kriger 2. Brystet til siden. Blikket lige frem. På din næste indånding sætter venstre hånd til venstre lår. Højre hånds fingerspidser op over hovedet. Så du mærker strækket længden på siden af kroppen. Indånding løfter overkroppen op, da højre hånd kommer ned langs baglåret, venstre hånd op som et spejl. Og sug luften og sæt venstre hånd ned med underlaget, højre hånd ned, udånding sæt højre fod op ved siden af venstre. Indånding stræk rygsøjlen lang, udånding for ned, sæt venstre fod til bagen af måtten. Indånding ræk højre hånds fingerspidse mod himlen. Så du holder rotationen og gør maven stærk. Sug luften og ræk begge hænder mod himlen. En high lunge, overarm for ørerne. Og kom godt dybt ned i det forreste ben. Så du ilter hele forsiden af kroppen. Sug luften og rul venstre hæl ned. Kom over i kriger 2. Bryst til siden. Og blikket lige frem. Indånding placerer højre albue på højre lår, venstre hånd op over hovedet. Så du mærker længden på hele venstre side af kroppen. Indånding løft overkroppen op, venstre hånd ned langs baglåret, højre hånd op som et spejl, så du står i den omvendte kriger. Indånding der højre hånd kom ned som en møllesving, venstre hånd ned og så tilbage i en planke, toppen af en armstrækning. Placer højre fod halvvejs til håndledet. Vægten på ydersiden af venstre fod. Og ræk højre hånds fingerspidse mod himlen. Kom tilbage i en planke. Højre fod tilbage ved siden af venstre. Venstre fod halvvejs til håndledet. Vægten på ydersiden af højre fod. Venstre hånds fingerspidse mod himlen. Kom tilbage i en planke.
Samle skulderbladene. Kom halvvejs ned, hold dig måske svævende. Ærerne send bækkenet ned, og hjertet frem op. Og uderen underdrej tæerne, og kom tilbage i et hundestræk. Lad sædet ret godt op mod himlen. Mærk alle 10 fingre ned mod underlæret. Lidt blødhed i baghovedet. Og placer roligt knæene ned mod underlæret. Lav lille V mellem dine knæ. Samle din store tær og ræk vægten tilbage mod hælene. Spidsen af fingrene frem mod toppen af måtten. Tag en 2-3 gode vejrtrækninger her. Løft dig roligt op. Lige fold dine ankler. Lad tommerne finde vej til hjertet. Og lige giv dig tid til at mærke sædet ned mod underlæret. Den smukke længde op igennem din rygsøjle. Og toppen af hovedet og løfter altså lidt højere op mod himlen. Genfind varmen og blødheden til ansigtet, til læberne, kæberne og rundt om dine øjne. Og lige send dig selv en tak for at have draget omsorg for dig selv. Lige udfordre dig med din styrke, din stabilitet og balance. Tryk gerne et like på den her video. Måske del den med andre, så du kan brede det gode budskab. Tak for i dag.